Hej alle sammen. Jeg synes, det er ved at være noget tid siden, jeg har lavet en prank, så jeg håber, den her den lykkes. Jeg har købt den her Coca-Cola her, og så har jeg de her Mentos. Og jeg håber lidt, at jeg kan putte noget af de her Mentos ned i colaen, når jeg skruer låget på, og så give den til Brian. Så jeg håber, det lykkes. Oh my god, det løber over hele vejen. Den med Coca-Cola, den gik slet ikke. Altså alt Coca-Cola sprøjte nærmest ud over mig. Så jeg har heldigvis en berliner i overskud, og den tænker jeg, jeg vil putte lidt chili i. Så må vi lave en ny prank. Der skal en prank til. Brian? Ja? Vil du have en af berliner? Ja, så. Kommer du her og spiser den så? Ja. Åh, fanden! Du er pissekrig! Ej, du! Åh! Øj! Ved I, hvad lige noget, ikke? Nej. Jeg troede, du bare stoppede med det der. Var det dejligt? Du var ikke rigtig klog. Masser. Ja, lort af. Øj. Satan. Hvordan fanden kan du blive ved? Det er dejligt, berliner. Ej, for i mig. Og hvor fanden hopper jeg også på den igen? Så må du bare stoppe mig. Ubeds. Det er helt overlevet. Jeg kan altså ikke få luft.